Grunden til, at jeg startede HiFi-klubben, ja, det er sådan set en lidt længere fortælling, fordi jeg havde jo solgt HiFi til venner og bekendte og senere til radioforhandlere, lige fra jeg gik ud af gymnasiet. Jeg var 20 år, lige fyldt 20, da jeg startede mit firma, og var begyndt at importere HiFi og sælge til forhandlere osv., da jeg var 21 og havde faktisk fået en rimelig god forretning op at køre. Men blev hele tiden frustreret, som bare pokker over, at der var nogle tidspunkter over, hvor jeg simpelthen ikke kunne sælge noget, fordi forhandlerne bare havde udsalg af alle mulige billige produkter. Og det frustrerede mig på mig til, at så kom der lige nogen inden for sidelinjen med en læs meget, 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 meget billige højtalere, som forstyrrede hele markedet osv. Så der var mange ting, der gjorde, at jeg blev frustreret over at handle gennem forhandlere. Det var sådan kortsigtet profitoptimering altid, de var ude efter, og de betalte ikke til tiden og alt sådan noget der. Så i løbet af foråret 1980 begyndte jeg at lægge nogle planer for at sælge direkte til kunderne. Og jeg tænkte, at hvis vi solgte direkte, så kunne vi for det første sælge til rimeligere priser. Fordi der var ikke forhandleravance. Jeg ville ikke løbe nogen risiko ved at skulle sælge til forhandlere, som nogle gange ikke betalte. Og så vil jeg gerne tættere på kunderne. Jeg vil gerne meget tættere på kunderne, sådan at jeg bedre forstod, hvad det var, kunderne gerne ville have. Og så ville jeg også, var min ambition i hvert fald, jeg ville uddanne kunderne til at være mere kritiske om, hvad de købte, så jeg ville forklare meget indgående, hvad det var for produkter, vi solgte, og hvilke egenskaber de havde osv. Fordi jeg mente, at hvis vi uddanner kunderne bedre, så ender de også med at købe nogle bedre produkter. Og jeg kan kun lide at sige, at sælge gode produkter. Så vi kunne nok få det hele til at gå op i en højere enhed ved at lave HiFi-klubben. Og vi startede jo så også med at trykke vores egen avis, Audiovisen, hvor vi i uhyre mikroskopiske detaljer fortalte om alle de produkter, vi solgte op. På det tidspunkt havde vi allerede nogle rigtig gode brands. Vi solgte Salen Vega, vi solgte NAD, og meget tidligt kom så Denon til og flere andre gode mærker. Så vi søgte hele tiden de bedste produkter og ønskede kun at sælge produkter, som vi gør kunderne glade og tilfredse. Og jeg vil gerne have styr på det hele. Sådan, at jeg kunne være sikker på, at når kunderne købte HiFi, så fik de en god oplevelse, og synes det var godt at handle i mit firma.